Ja, ja. Jeg kommer, hvor der sker noget. Hej, Anne. Godmorgen og velkommen. Jeg spurgte i bestyrelsesmødet, hvor langt skal den være, min tale? Og det bestemte jeg til, så nu går det ned til 20 minutter. Ja. Nå, jeg er glad over og stolt over at stå her i dag. Det er jo ikke nogen hemmelighed, det er min første standardrejsningsdag. Vi har en fantastisk klub, der ligger et fantastisk sted. Skal det helt fornemt sted? Denne klub er blevet til igennem tiden med frivillige hænder, og dem har der været mange af. Og uden disse bidrag har det ikke kunnet lade sig gøre. Det kan vi se på vores lave kontingent og pladsleje. Selv roklubben herovre undrer sig over, hvordan vi kan gøre det. Og det er jo fordi, vi er gode til at arbejde sammen i udvalget, men også fordi vi har mange hænder til stævner, til vedligeholdelse i klubben, byder ind med noget af det, de kan om eller med. Så det kan vi alle sammen være stolte af. Jeg er her i dag, men jeg kunne lige så godt have været ude at sejle. Det har nemlig før været på disse dage, hvor standarden skal op og ned. Standardrejsning betyder to ting for mig. Standardrejsning betyder en ny sommersæson for startskuddet, men det betyder også slutskuddet for vintersæsonen. Vores sejlskib har siden standarden kom ned sejlet 450 sømil. Siden nytår var vi på en påsketur til Skive. Det giver 350 sømil. Der var Anders, vores søn, som giver en gas på surfbrædderne i øjeblikket. Der var sådan en kom i gang hyggecamp. Og jeg skal love jer for, at de hygger. Susanne var også med. Hun kom med toget lidt senere. Janne Marie sejlede med. Rosaline. De er ude at sejle nu. Fordi der var en 50-års fødselsdag i Kærteminde, der skulle fares. Og så på den her tid af året, så er der er faktisk plads til flere derude. Havnefruen, han sidder som regel derhjemme, og der er plads i havnen. Så har vi haft visionsdag. Dem har der været 2 gange afholdt af siden nytår. Og det er en ongoing ting, som vi bliver ved med at arbejde med. På disse dage er der tænkt tanker om fremtiden for sejlklubben, og der er lavet gruppearbejde. Det vil blive præsenteret under morgenkaffen fra de 5 grupper om deres gruppearbejde. Jeg skal understrege, at det er arbejdsgrupper og ikke udvalg, og så grupperne vejleder bestyrelsen om det videre arbejde, som vi skal have løst. Grunden til, at vi kigger ind i fremtiden, det er, hvis vi kigger 10-15 år frem i tiden i udviklingen af klubben, så ser den noget anderledes ud, hvis ikke vi gør noget. Så det gør vi, du og jeg. Fortæl venner, os fjender, om vores sejlsport og de oplevelser, det giver på og i vandet. Snak eventuelt om kurs mod fjerne kyster. Det er der rigtig mange, der ser. Det har kunnet lade sig gøre i ungdomsudvalget at skaffe flere sejlere. Det er ikke nogen nem opgave. Det er hårdt arbejde. Og den næste gruppe, jeg synes, vi skal bruge noget energi på at komme ned og se vores sejlklub, det er de 25-50-årige. For dem er vi sgu ikke ret mange af. Vi kigger også på muligheden for at komme i kontakt med andre borgere her i byen. På nogle af dem, vi vil kalde levende borgere, lærlinge. EUC-skolen herude har spurgt, om ikke vi kunne lave samme show, som vi laver med gymnasiet. Og selvfølgelig vil vi da gerne det. Så der skal vi også bruge nogle kræfter. Vi vil også kigge på nu med kurs med fjerne kyster. Der vil vi kigge på muligheden på med Mikkel Bea eller endnu bedre drengene og lave en event sammen med dem. Men foråret var udsolgt hos Mikkel Bea, og det koster selvfølgelig, og det må vi jo tage op, hvad det skal koste, og om ikke investeringen kunne være givet godt ud.
være på messen, Kalundborg-messen, eller det kunne være lige der må komme. Har du en idé til, hvordan vi bliver flere, så vil vi gerne høre fra dig. Det at mødes, der skal nævnes, at vi meget gerne vil have besøg af flere sejlere. Så ser du en person på havnen, der ikke ser så hjemmevandt ud, så skal du komme ud og byde velkommen. Spørg til, hvad vi gør for det nye medlem. Apropos nye medlemmer, så har vi krydret den lidt i år. Altså, tidligere har vi sendt et velkomstbrev ud, men nu forsøger vi også at ringe ud til dem og spørge ind til, hvad er det for nogle behov, de nye medlem har i klubben hos os. Så vi mærker, om det giver en virkning, om det skal udvikle sig til en mentorordning. Sådan en mentorordning, hvor man ringer til det nye medlem og siger, husk det nu, det er i aften, kommer du? Vi havde for 10 dage siden, introaften, der var 10 nye. De var linket op til vores Facebook via den gruppe, der hedder Ny i Kalundborg, som Jeppe, en tidligere formand herovre, har gang i. Der var en ny borger i Kalundborg, som var flyttet fra München. Hun var dansker og hed Lene. Hun har boet her en uge. Hun havde givet en gas på windsurferbrædderne, men havde fået bøvl med knæene, så nu skulle hun se, hvordan kan jeg ellers lege med vand. Så hun var selvfølgelig meget velkommen. Jeg gik en tur sammen med de her nye, der var her, og fortalte om, hvad faciliteter vi har, der kan bruges, når man er medlem. Og da vi kom hen til Andrea, vores klubbåd, så sagde jeg, hop bare ombord. Så sagde de, kan du ikke lige vise mig, hvordan man gør? Så der må vi sige, at vi er back to basics, og de var klar til sejlerskolen. Noget andet nyt er, at vi har kontaktet Kalundborg Kommune, og vil gerne give kaffen, når Martin Dam kører rundt med de nye borgere i kommunen. Når det er, jeg har ikke nogen dato på det, men så har de da været her. Jeg vil også gerne nu benytte lejligheden for at give jer en kort status på, hvad der egentlig sker her. Der er ingen hemmelighed, at der kommer en ny bestyrelse, og vi var 5 nye, der blev valgt ind. Og i samme stund vil jeg selvfølgelig gerne sige tak til den gamle bestyrelse og de udvalgsmedlemmer. Jeg er også ikke glad over den tillid, at klubbens medlemmer har vist mig som valget som formand. Vi har haft 2 møder, bestyrelsesmøder. Arbejdsstilen er lidt anderledes. Vi benytter lidt flere mails imellem møderne, så bestyrelsen i hvert fald er informeret lidt hurtigere end tidligere, så ikke det bare er fra til næste gang. Der er mange opgaver, det vidste vi. Som jeg tidligere udtrykte, så kan det godt være, at vi lige pludselig har en opgave til dig, hvis du har lyst. Eksempelvis har Ulrik, ja, han har arbejdet med en mulig bekæmpelse af mågerne, har i forbindelse med gågaden skulle have bekæmpet mågerne. Men vi fik nej, og det er med argument i, at mågen er en fredet fugl, og havnen må sige at være det rette element. Så det må vi give kommunen ret i. Hvis vi synes, vi er generet, så må vi finde andre metoder. Mine arbejdsopgaver. Jeg får lidt flere mails, end jeg fik tidligere. Jeg har brugt på visionsarbejde. Jeg har været til møde i bankerne. Jeg har været til møde med kommunen og i IT-kørskredsen. Og i IT-kørskredsen har Frederik Sund, ungdomsformand. Han er kommet i Dansk Sejlerunion, og han taler de unge kræfter. Så ham støtter vi klart op om. Kasseren, hun tæller selvfølgelig penge. Hun tæller kontingent og pladsleje, og alt i alt så er det altså ikke nogen lille opgave. Hun har ca. 2.000 konteringer om året. Det sagde jeg var til møde med banken, der var Tina også med. Og stikordet til, at vi har taget møde med banken, det er 2 kroner. 2 kroner, fordi vi har en Nordea, og hver eneste transaktion, vi selv laver, koster 2 kroner. Og efter der kom en ny bankdirektør, så kan det ikke lade sig gøre. Det kostede ikke noget før, men det kan ikke lade sig gøre nu. Næstformand Jan, han har travlt med sejlerskolen, og sejlerskole regiet udvides hen ad vejen til 2. og 3. klasse. Det kan være spildersejlads, det kan være natsejlads, og det er et samarbejde, som der starter op sammen med FDLF. Havnen,
De gør broerne klar til os. Med streg under renser havnebassinet. De står pæle her på Rækkerbroen primært. Det er desværre også sådan, at vi har en ny udfordring med tæring af pæle. Det foregår lidt hurtigere, end vi tidligere har oplevet. Og der hjælper Egon endnu en gang med sin viden omkring tæring og stål. Ungdommen er gået på vandet. Den, der har tørdragter. De er også lige blevet i mandags færdige med at polere joller. Og så må jeg endnu en gang erkende, at det at lave mad om mandagen, det virker. Der er samling. Der er stævne den 14. juni. Og surferne er kommet i gang. Der var en helt ny medlem i torsdag. Da han havde været på vandet, så var han et spørgsmål, hvordan melder jeg mig ind? Så det var dejligt. Gymnasiet kommer igen i år, ligesom de sidste 2 år, foregående år. I uge 35 med 275 unge, fordelt over 10 klasser cirka. Og det koncept, vi lavede sidste år, ser egentlig ud til at virke. Jeg er sikker på, at Helle gerne vil have det hjælp, når vi når til. Kølebåden, de er ved at planlægge sæsonen, og de er altså ved at løbe tør for dommere. Så er der en af jer, der godt kunne tænke sig at sidde derovre og hjælpe med at være dommer, så er I meget velkommen. Motorbådene kigger på, hvad for nogle opgaver, der ellers skal arbejdes med. Og klubhuset er i gang med sommersæsonen med restauranter og torsdagscafé. Og omkring klubhuset skal jeg lige kort nævne, at vi har lavet et vindue til at skifte vinduerne. I de 2 første uger i oktober. Og det at skifte vinduerne, det er de 2 store partier. Alle de små vinduer kan skiftes hen ad vejen af de gode drenge på Seferne. Sejlerskolen skriver artikler om vores klub og skaber omtale. Eller slutter, det var Martin, PR-udvalget. Martin fortæller noget mere om Facebook, men vi har lavet sådan en gruppe, og den bruges til hurtig kommunikation. Hjemmesiden har Henning meldt sig til at gerne vil ruske op i. Og det skal understreges, at Facebook afløser ikke hjemmesiden. Det vil være sideløbende. Facebook er bare til brug af hurtigere kommunikation. Så har vi for et års tid siden fået en ny tværbro ude på 300-400-broen. Og der skylder vi lige at i hvert fald nævne, at vi har fået den efter et forsøg, som var afsluttet på NOV, det der før var inde på til Friskbåd, som er min arbejdsplads. Der skulle ryddes op, og så sagde jeg til dem, jeg skal nok flytte den der flydebro. Så det fik vi lov til. Og lige for at understrege, hvad NOV laver, så laver vi ikke kabler, men rør til offshore-branchen. Til olie, gas og vand. Vi er lidt ramt af olieprisen i øvrigt, som er ret lav, så I må gerne køre noget mere. Det er jo rent politik. Det er sådan her verden. Vi er i øvrigt ca. 850 mand, hvor de 300 af dem er på en ny fabrik i Brasilien. NOV kom det til at hedde for 2-3 år siden. Og det er et amerikansk firma, som købte det. Det betyder, at jeg har 65.000 kollegaer. Nå, tværbroen derude, den har fået lidt pænere navn end den, der ellers ligger på tværskanalen. Den har fået Michael og Paul Eriks bro. Det ligger jo i logotegn. Ja, det kan man sige. Den har fået den, fordi den har fået Michael og Paul Eriks bro, navnet. Fordi jeg har skaffet den, Paul Erik, han har sørget for at lagt den ud. Selvfølgelig med noget hjælp. Der kommer et par fine skilte på, hvor der står Michael og Paul Eriks bro. Når vi ser os sidde derude en dag med et glas vin, så er det fordi vi er ved at indvide den. Der kommer også nogle andre skilte på, hvor der står gæstesejler. Og så tror jeg, at Hans Ole bliver rigtig glad, hvis jeg fortæller, at når I nu får jer båd i vandet og opdager, at der kommer et nyt skilt på, så husk at vente, når I sejler. Og det er lige så meget, fordi det er det første møde med gæstesejlerne. Det er deres første møde med os. Og vi skulle nødig huskes som en klub med røde skilte. Så lidt mere alvorlig side af sagen, det er, at det er første gang i lang tid, at vi ikke har ventepladser på havnen. Der er 3 ledige pladser. Det er jo dejligt for dem, der stod på ventelisten. Men der er
synes også, det er et sygdomstegn på vores sport. Jeg har tidligere kunne lade sig gøre at få 5-8 nye sejlere ind på lånepladser. Det bliver så ikke nødvendigt. Og det skal vi gøre noget ved. Ellers bliver vi mindre, og pladserne bliver dyrere. Det siger sig selv. Der er sågar klubber, der opererer med ventelister på at blive skrevet op til at komme af med sin med sin bådplads. Og så sluttelig vil jeg sige, at fællesskabet trives i klubben. Det mærker jeg tydeligt. Så jeg synes også, at jeg vil benytte lejligheden til at klappe os selv på skulderen over det store frivillige arbejde, der udføres. Stort som småt. Så tak til alle. Så håber jeg selvfølgelig, at sæsonen vil blive lige så god som sidste år. Den der var der ikke rigtig noget at klage over. Og så er spørgsmålet så, hvor går turen hen? Det eneste jeg lige er klar over, det er, at Kielerkanalen er lukket i uge 44 og 46. Ja. Så, alle unger, I hjælp med at hejse standerne. Yes. Så må det være kaffe. Det kan vi godt. Jeg har jo ikke været så god til at være her. Ja. Vi råber i trefoldet, hvor var? Ja. Der er vores sejlklub længe leve. Hurra! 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 Okay. Thomas. Der er ufattelig så mange mennesker. Jamen altså, ja, men vi er jo ikke hekse. Vi er jo vi har også et par kopper nede ved vores bord. Er der kopper? Jo. Ja, det gør vi bare.
Og var din egen? Åh! Nej, men... Nej, vi vender lige deroppe.